elsker morgenmad. Hey, nej, du må ikke spise alt min morgenmad. Det er godt nok lang tid, at lammet ringede. Ja, det er Vi skal få! Hey, se, der kommer de! Ja, jeg havde ventet dem! De må bare ikke få fat i det gyldne våben! Vi skal kampe dem op! Skyd dem nu! Hvad? Skyd dem med dem våben, der får dem til at blive små babyer! Okay. Åh nej, du er jo et skændsel! Du skød dig selv! Ha, ha, ha! Du skød dig selv! Dit bøsse! Ja, jeg skider dig, Magic! Du skal dø! Han skyder mig! Ameno, lanciremo. ikke spise min morgenmad. Han tog mit skud! I kan ikke klare uden supersild! Jo, for I har jo mig! Ja, dig! Du var en grønskåling! Angrib! Ups! Nej, nu kommer de! Haha! Vi vil skyde dig med superkræfter, så du flyver langt væk! Nej, han må bare ikke prikke mig på mit pandeben! Nu prikker jeg pandeben og din bøsser! Ups! Igen! Måden genopliver på er at proppe morgenmad i munden på ham. Det er du ret i. Kom så.